Timo's season er lige rundt om hjørnet i FIFA 23, og i den anledning så tænker jeg selvfølgelig, som altid, vi skal have sat vores team of the season. Så som I kan se, vi er inde på hjemmesiden her, der er link til den nede i beskrivelsen. Jeg ved ikke, hvor den her video kommer ud, om den kommer ud torsdag eller fredag. Og jeg ved ikke, hvornår team of the season kommer ud. Så det bliver spændende lige at se ad, men i hvert fald ligegyldigt hvad, der er link til den her side nede i beskrivelsen, hvis jeg har lyst til selv at gå ind og stemme, hvis man stadig kan det på det tidspunkt, hvor den her video kommer ud. Det ved jeg selvfølgelig ikke. Anyways, vi kan se, at der er en masse nomineret, og der er også en masse kontroverser hedder det omkring de her spillere, der er nomineret. Primært Chelsea-spillere, for eksempel Kepa. Allerede der, og vi kan også lige hurtigt gå op til angriberne, bare fordi jeg kan lige hurtigt sådan lige address det med det samme. How the fuck er Harvards nomineret, brother? Jeg kan ikke, hvordan? Jeg forstår det ikke. Hvis du kunne tænke dig at vinde gratis coins til dit FIFA-hold, så kig med her engang, fordi min coinsponsor her på kanalen buymmog.com, de laver faktisk en giveaway lige pt. Hvis I ikke ved, hvad buymmog er, så lad mig lige vise jer det meget hurtigt her. Det er en hjemmeside, hvor I virkelig kan købe FIFA coins til FIFA 23. Hvis I går ind på hjemmesiden her, der er selvfølgelig en link til den nede i beskrivelsen, så kan I vælge konsol, om det er Xbox, PS eller PC, og så bare vælge det beløb, I vil købe, tilføje det til kurven, bum, brug rabatkoden Krause ved checkout, så kan I få hele 10% rabat på det. Selvfølgelig så er hjemmesiden 100% trusted, ellers så kunne jeg aldrig drømme om at reklamere for det. Det håber jeg, I alle sammen er 100% med på, det lover jeg. Men ja, den giveaway, jeg snakkede om, det er faktisk sådan, at hvis I tjekker det her, jeg har lagt et link til den her side nede i beskrivelsen. Hvis I hopper ind på den, og I går ind og følger BuyMMOG på Instagram, TikTok og Twitter, bare på de tre medier, så kan I vinde 100.000 FIFA coins til jeres FIFA 23 hold. Og det skal siges, at der bliver trukket 5 vinder i alt. Det vil sige, der er 5 forskellige, der kan vinde 100.000 coins. Lige så snart jeg har fuld på alle de tre forskellige medier, så er I automatisk med i konkurrencen. Og vinderne bliver annonceret på Twitter, så hold øje derinde. Men ja, anyways, lad os komme tilbage til videoen. Jeg skal selvfølgelig sætte et team of the season, og jeg prøver at gøre det nogenlunde seriøst. Selvfølgelig, der har altid været lidt bias, men det er ikke fordi, jeg kommer til at tænke, jeg smider Kepa ind, fordi haha, eller jeg smider en whatever, en eller anden spiller ind, fordi jeg tænker, at det vil være sindssygt kort i FIFA eller sådan noget. Det her, det er bare oprigtigt, hvad jeg mener. Nogenlunde i hvert fald. Sådan halv bias måske, hvem der har været de bedste spillere i Premier League i den her sæson. Så allerede keeps, synes jeg, der er... Well, for mig er der tre primære sådan omkring det, så jeg synes, Alisson, han er bare altid go-to, men på den anden side, måske er det tid at give plads til f.eks. Nick Pope, eller Aaron Ramsdale. Begge to har været fantastiske i den her sæson, specielt Ramsdale på det seneste har vist nogle klasseredninger, men for at være helt ærlig, jeg går med Nick Pope, for mig er det enten mellem Ramsdale eller Nick Pope. Hvis du går med Ramsdale over Pope, så kan jeg egentlig også følge dig i det, men jeg har altid elsket Pope, jeg synes, han har været en fantastisk keeper, så ved du hvad, jeg smider sgu på, at han har været dygtig den her sæson. Lad os så videre til nogle forsvarsspillere, der er faktisk mange gode om budet. Der er Ruben Dias selvfølgelig, hvis vi starter med ham, altså Cristiano Romero er sådan lidt okay. Lisandro Martinez synes jeg er et godt shout. Zinchenko har været fantastisk for Arsenal. Sven Botman har været en genial signing. Men honestly, altså det lige før vi kunne kigge på, det kunne nærmest være fuld Arsenal forsvar, så det er fandme ikke langt fra. Fordi for mig er Saliba og Gabriel nærmest, de er nærmest nailed on, altså for mig, de har bare været stabile. Altså fuck, er det ikke tilfældigt, at lige så snart at en af dem er skadet, jamen så er Arsenal lidt kæmpe store problemer. Men det er så heller ikke tilfældigt, at når Arsenal bare har kørt med Gabriel og Saliba som det her makkerpar inde på midten, jamen så har de, altså, de forsvarer alt. De er sindssyge. Så jeg, honestly, jeg tror faktisk, jeg går med de to. Jeg er svært at se andre, også fordi igen det her med, skal jeg så, altså jeg ved godt, at jeg bare kan gå med 4 generelle forsvarsspillere, ikke fordi det skal være en venstre bak på venstre bak og en højre bak på højre bak. Men på den anden side, jeg synes også bare, det er det sjovest at gøre det sådan, men det bliver nok lidt svært, fordi der er kun en højre bak at vælge. Så det vil være lidt kedeligt måske. Men Trippier har været god. Altså Sven Botman igen, han har haft en god debutsæson i Premier League. Så ærligt. Hvem skal vi gå med her? Jeg synes stadig også, Lisandro Martinez har tjener et shout. Ved du hvad, vi går sgu med en Lisandro. Simpelthen bare på grund af den måde, han har gået ind og bare overrasket alle det her med højden. Folk var sådan, han er ikke høj nok, og sådan, prøv her. Average and zero ball knowledge. Folk er sådan, det er for lav. Og så er der bare sådan, easy sigma Martinez enjoyers herover.
Yes, sir. Eller noget. Okay, jeg ved ikke, hvad fuck det er, det går ud på. Men anyways, så står den lige nu mellem en Trippier, Sven Botman, Zinchenko, Thiago Silva, Ben Mee, Luke Shaw, Romero, Ruben Dias. Vi kan sige med det samme. Det bliver ikke en Christian Romero, og det bliver ikke en Thiago Silva. Luke Shaw har jo vel egentlig haft en god sæson for United, men der er også nogle gange, hvor... Det ved jeg ikke, jeg synes bare stadig sådan, man kan godt se, han nogle gange så performer han også, og den anden gang så er han Luke Shaw. Igen, så har han sine moments, men det er ikke ufortjent, han er nomineret, føler jeg. Zinchenko, som sagt, er også et super godt shout på den venstre bak der. Men ved du hvad? Jeg synes, det ville være synd, hvis et hold som Newcastle, der har lukket så få mål ind i den sæson, på et tidspunkt for bare nogle få måneder siden, for det sådan top 5 blandt de hold i Europa, der har lukket færrest mål ind i top 5 ligaer selvfølgelig. Så honestly, jeg synes egentlig, at der spiller fortjener et shout. Vi går med en Sven Botman, bare for at variere det en lille smule. Igen, som jeg siger, det er ikke fordi det her, det skal være den super objektive opinion. Det er mig, der er lidt en lille smule biased og bare smider folk ind. Jeg sådan føler, jeg fortjener det til en vis grad i hvert fald. Og det føler jeg ærligt alle i det forsvar, det jeg har. Lad os hoppe videre til en midtbane her. Her kunne det godt blive en lille bitte smule svært. For der er fandme mange gode ombud også. Altså, vi har Pierre-Emile Højbjerg. Er han virkelig? Fortjener han virkelig en plads? Det ved jeg ikke helt. Jeg synes så, altså han har selvfølgelig været okay til tider, men også mange moments, hvor han ikke lige helt har ramt toppen. Jeg synes også, at Bentancur er en spiller, der har vist godt højt niveau mange gange i ligaen, men han så har også haft sine issues med skader og så videre. Mitoma, sindssyg debutsæson for ham i Premier League her. Altså generelt alle de her fucking Brighton-spillere, altså også bare en McAllister og Tolly March selvfølgelig. For mig er der i hvert fald en, der 100% skal ind, og det er Martin Ødegaard. Og den føler jeg ikke, der er nogen tvivl om overhovedet. Og det samme gælder faktisk også en Kevin De Bruyne. Jeg ved det kedeligt, en KDB. Men så må han lade mig spille så fucking godt, altså. Selvfølgelig skal han på. Og så står vi tilbage med én spiller tilbage. Jeg synes ikke, det skal være en James Maddison. Jeg synes ikke, det skal være Bentancur eller Højbjerg. Mitoma kunne Loki være et shout. Også bare fordi, altså, én ting er... og score mål og lave assist. Men han er også bare fantastisk at se på. Han er en nydelig spiller at sidde og se på. Palinha synes jeg faktisk også har været virkelig god for Fulham. Og så selvfølgelig, altså der er de to obvious, Casemiro og Rodri. Begge to har været fænomenale den her sæson. Rodri som altid performer på et klasse niveau. Og så er der selvfølgelig Casemiro, der altså også bare, man må også bare sige, efter han havde en lidt shaky start, han har også fået et par røde kort hister her, men når han har spillet for United, altså United med og uden Casemiro, det er night and day. Altså der er kæmpe forskel. Og det føles nærmest sindssygt at skulle sortere nogle af de her spillere fra, men honestly, jeg går sgu med en Casemiro. Og det gør jeg også, at det er lidt det argument, jeg bruger med faktisk mange af spillerne so far. Altså selvfølgelig igen, De Bruyne, han er bare nailed on, og det er Ødegaard sådan set også. Men jeg kigger også på, for eksempel som Botman, jamen hvad er forskellen, han har gjort for det Newcastle-hold? Og det er det samme med Gabriel Saliba. Forskellen, og det samme med Martinez, for den sags skyld også. Forskellen, de har gjort på deres respektive hold. Og der føler jeg også Casemiro, altså han er nailed on der for mig. Altså den forskel, han har gjort for United denne sæson, har været vanvittig. Hvilket jeg så også lige kommer til at tænke på, vi har ikke en eneste City-spiller på endnu. Og de ligner et hold, der godt kunne gå hen og vinde ligaen. Det er faktisk vildt, men jeg synes også, det er fedt, for det viser også bare det her med, at der har været så mange andre gode hold den her sæson. Stadig ikke helt til at kunne kæmpe med om titlen, men stadigvæk. Men ærligt bare, når man kigger på det, hvem skulle det ellers have været fra City so far? Altså, så skulle det have været Rodri, right? Fordi ellers så, altså, Ruben Dias, I guess, ja, yeah, og selvfølgelig været decent, men ja. Altså, det er faktisk sjovt at tænke på, men jeg vil så, lad os gå videre til angrebet, og lad os så bare lige, lad os bare få spilleren på, sådan der, let's go, easy videre. Yes, så kommer vores første City-spiller på. Lad os egentlig lige kigge, hvad der ellers er, for vi har en Bukayo Saka, Harry Kane, Martinelli, oh my god, der er så mange gode. Ej, det pisser mig faktisk af det her. Der er jo for mange gode. Jesus, hvad skal man gøre her? Altså, Almiron kan jeg måske sortere fra, fordi han er faldet lidt af på den. Det lyder voldsomt at sige, men altså, han var jo flyvende tidligere på sæsonen. Han er en af de her spillere, der sådan er dalet lidt i niveauen en lille smule måske. Så han kan måske sortere fra. Havertz skal obvious ligge i nærheden af det her hold her. Jeg forstår ikke, at han er nomineret til at starte med. Det er fuldstændig sindssygt at tænke på, at han er nomineret. Vi har en Riyad Mahrez, som faktisk, ikke heldigt, han er nomineret.
god sæson igen. Han har haft i City. Jeg vil nok ikke smide ham på. Jeg synes, der er en håndfuld spillere over ham, der fortjener det mere. Så har vi Darwin Núñez. Jeg kan egentlig godt forstå, at han er nomineret. Jeg synes, folk igen er hurtigt til at tale ham ned for meget. Jeg synes faktisk, han har haft en okay startsæson for Liverpool. Kan selvfølgelig blive meget bedre, men ja, altså stadigvæk decent. Og så den kan man måske også tage fra. Ollie Watkins har virkelig, virkelig også, altså han har fået gang i sit spil, efter Unai Emery er kommet til Aston Villa. Så jeg synes også, at han fortjener at få et shout her, men heller ikke en, jeg vil smide på holdet. Så lad os sige, at vi sorterer de her fem herfra. Så sidder vi tilbage nu med Salah, Rashford, Grealish, Martinelli, Kane, Saka. Og der er kun to pladser. Ej, det er faktisk kriminelt. Det er faktisk kriminelt, at EA vil have mig til at sidde og gøre det her, det jeg prøver på at sige. Ej, det kan jeg faktisk ikke. Det kan jeg ikke lide. Det værste af hele det er, igen, det er sådan en situation, hvor jeg sidder, at hvis du har... Well, lad os bare lige hurtigt antage, at alle har spillet Haaland. Der kan ikke være to meninger om. Men lad os sige, at der er nogen, der har Saka og Kane, og så nogen, der har Martinelli og Kane, eller whatever. Jeg vil ikke engang være super utilfreds med det. Altså, jeg vil sige, Grealish har faktisk virkelig fået steppet sit game op, men jeg vil måske også sortere ham fra. Og det samme... Ja, det er også bare så svært, at jeg skulle til at gøre det samme med Salah, men fuck, man. I don't know, jeg synes eddermame, det er svært. Det her, jeg sidder nu bare, jeg prøver at hive nogle stats frem, og ikke fordi alt skal blive besluttet ud fra stats, men det værste er, at det gør det engang nemmere. Fordi så sidder jeg og kigger, jamen topscorer, hvem har vi? Vi har selvfølgelig Haaland. Så har vi Harry Kane på 23 mål. Det taler vi så også lidt for sig selv. Altså 23 mål i sig selv allerede på 30 kampe er jo crazy. Ivan Toney for some reason er ikke nomineret her. Det giver ingen mening for mig. Men så kigger der så også bare på, du har nemlig Rashford på 15, Salah på 15, Martinelli på 14, Watkins på 14, Saka på 12. Ej, det er faktisk noget pis, det her. Det er sådan genuinely umuligt for mig at vælge det her. Altså, what the actual fuck? Prøv at høre, jeg har det sådan lidt. Det er svært at gøre noget rigtigt og forkert her. Jeg synes, Rashford har haft en fænomenal sæson. Fedt at se ham tilbage på sit topniveau. Og håber selvfølgelig for hans vedkommende, at han kan fortsætte det. Men jeg sorterer ham fra, og så tror jeg faktisk, at jeg ender med at gøre sådan her. I don't know. Er det rigtigt? Er det forkert? Fuck, jeg hader det her. Altså det værste, så sidder jeg bare og kigger. Jamen, der er en Martinelli. Han fortjener satanæst meget at komme på. Altså Grealish igen har virkelig fået gang i det her på det seneste. Rashford fortjener, efter min mening, 100% altså at være på. Mohamed Salah. Igen, det kan godt være, at Liverpool ikke har haft den mest vanvittige sæson. Men stadigvæk, altså, man må ikke tage fejl af 15 mål og 7 assists. Jeg kan ikke lide det her, mand. Den er svær, den her. Og så bare fordi, igen, jeg har lige så mange Spurs-spillere på, som jeg har City-spillere. Og igen, City kan gå hen og vinde ligaen. Men altså, prøv at høre igen, så må I, Esper, nominere nogle flere City-spillere. Fordi hvad vi har haft, altså der var ikke nogen keeps, der var én forsvarsspiller, der var én midtbanespiller, og der var været to angriber. Det er faktisk vildt, der har været så få City-nominerede, men på den anden side, ja, de har også bare været, altså udover Haaland, for det har været sindssygt, så har der også bare været gode holdpræcisioner, det er det, man kender dem for, hvor man må sige, at, undskyld, jeg har sgu da to City, I'm dumb as fuck, glem alt, jeg lige har siddet og sagt. Hold kæft, hvor jeg er dum at høre på. Jeg har vitterligt det brøgne på holdet. Okay, jeg sejler. Well, klokken er også over min seng til i hvert fald. Oh my god. Jeg ved, der er folk, der har siddet og set med de sidste 5 minutter, der bare sidder og skrædder ind i skærmen. Undskyld. Jeg har to sidespil på. Ved du hvad, det gør det så også meget bedre. Jeg har fucking det brøgne på. Okay, jeg tror jeg simpelthen, jeg har været for fokuseret på alt det andet her. Undskyld. Det brøgne er på. Vi har to sidespillere. Thank fucking god. Så giver det lidt mere mening for mig. Ved du hvad, jeg tror det bliver holdt det her. Igen, du kunne tage Kane, du kunne sætte Martinelli ind, du kunne sætte Rashford ind. Altså, de angreb der, den er svær, men jeg føler det her det er mit hold. Nick Pope på kassen, Martinez, Saliba, Gabriel Bortman i forsvaret, Ødegaard, Casemiro, De Bruyne på midtbanen, og så er det Saka, Haaland og Kane op foran. Ja, det er sådan vi gør det. Så hermed med hold sendt ind, mine damer og herrer, jeg glæder mig til at læse jeres kommentarer, hvor I slagter mig, for ikke at have noget borgernødelse i kommentarfeltet. Det. Well, kom med det. Men on a real note, hvis I er uenige, først og fremmest, I kan gå ind og sætte jeres eget hold selvfølgelig med linken nede i beskrivelsen, men også bare lad mig høre, hvad I er uenige med,
og prøve at præsentere jeres argumenter på en god, saglig måde. Så kan vi alle sammen have en hyggelig og fin debat. Ikke? Yes, anyways, damer og herrer, det var det. Tak for at se med alle sammen. Peace out.